Okay. Vi synes, at man skulle skifte sangbøgerne ud med et smartboard, sådan at teksten kom der, så alle kiggede derop, og det ville skabe lidt mere fællesskab, når vi sang, i stedet for at sidde og kigge ned i vores egen bøger. Vi synes, man bør skifte de kristne historier ud fra Bibelen med nogle mere forståelige ord, altså nydanske. Vi synes godt, at vinen skulle skiftes ud, fordi at det kan godt smage lidt mærkeligt og lidt dårligt nogle gange med noget saftevand eller sådan noget. At folkekirken skal stoppe med at bruge penge på gamle ting og i stedet investere nyt, fordi at det skal. Okay. Vi synes, at man skulle stoppe med at læse historierne op og i stedet for at fortælle dem på en mere livagtig måde, sådan at det bliver nyt og anderledes at høre historierne igen. Vi synes godt, der kan være lidt for mange salmer nogle gange, men også omvendt, så kan præsten også sige lidt for meget. Og jeg synes også godt, at præsten kan godt synge mere, eller fordi så skal man ikke til at bruge ressourcer på, at der skal komme en mand og synge for. Vi synes godt, at kirken kunne være lidt mere uhøjtidlig. Og så synes vi også, at kirken den er god, når ens venner er der eller bekendte. Fordi hvis at der ikke er nogen, man kender, så er det ikke så sjovt at være. Ja. Vi synes, at man skulle stoppe med at bruge de gamle stole og bænke, for man funder i røven at sidde på. Vi synes også godt, der kunne være lidt mere for børn i kirken. Fordi altså larmer de ikke og græder eventuelt. Vi vil godt have, at præsten han sådan for, hvad hedder det nu, dem der er med i kirken mere sådan til at være en del af det, kan man sige. Ida og Sara synes, at der skal være en WC-pause i gudstjenesterne.